Velkommen tilbage til det europæiske middelalderkursus, hvor jeg i dag vil give et overblik over årene år 1016 til 42 og lidt efter, hvor det med mellemrum lykkedes danskerne at forene Danmark og England til et enkelt kongerige. Det er begrænset, hvad man ved om det danske styre i England, men jeg vil ikke desto mindre gennemgå de store træk i historien og give mit bud på, hvordan danskerne fik og holdt kontrol over den engelske trone. Der er på mange måder tale om en historisk overset periode, da de fleste blot skildrer mellem den angelsaksiske periode, der går til år 1066, hvor Vilhelm Erobreren tager kontrollen over England og starter den angelnormanniske periode. Ikke desto mindre er der tale om en kort periode, hvor England hverken var saksisk eller normannisk, men dansk. Vores historie starter med Svend Tveskæg, der blev Danmarks konge i år 986 efter sin far Harald Blåtand. Europas folkeslag var på dette tidspunkt velbekendte med voldelige vikingetogter fra Skandinavien, men Svend var mere ambitiøs end sine forgængere. Han var en erobrer, og han var ikke tilfreds med at være hersker over Danmark og Norge. Efter flere forsøg lykkedes det ham at besejre den engelske konge Ethelred den anden, også kendt som Ethelred den Rådvilde, der på trods af den moderne betydning dog ikke var kendt som værende forvirret, men snarere for at få meget dårligt råd fra sine rådgivere. Ethelred var tvunget til at flygte til Normandiet, og Svend blev kronet som Englands konge juledag år 1013. Den danske konge døde dog allerede året efter, og den engelske adel skyndte sig at tilbagekalde Ethelred til at være konge igen. På trods af at Svend kun nåede at være konge af England i et enkelt år, følte hans ene arving, Knud, senere kendt som Knud den Store, sig dog i allerhøjeste grad berettiget til den engelske trone, og en ganske stor del af englænderne støttede op om hans krav. Det skyldes til et stor grad, hvad der på dansk vel kan kaldes for erobringsretten. En bredt accepteret idé om, at hvis man ikke kunne forsvare sit eget land, så var der for så vidt heller ingen grund til, at man skulle regere over det. Og som sådan er det ikke svært at forestille sig, at de engelske bønder gik mere op i at have en konge, der kunne forsvare dem, end en, der absolut selv skulle være englænder. Deres liv var trods alt surt nok i forvejen. Knud drog derfor få år senere til England med en mægtig styrke, og efter en afgørende sejr over Ethelreds søn, der nu var konge af England, Edmund Jernside, blev de enige om at dele landet imellem sig, med løftet om, at den, der døde først, skulle overgive sin andel af riget til den anden, sandsynligvis begge med forventningen om, at de selv var den, der fik mest ud af aftalen. Det blev dog Knud, der kunne le sidst, da Edmund døde under en måned efter under mystiske omstændigheder. Knud var nu konge over hele England, og han havde tænkt sig, at det skulle han blive ved med at være. En af hans første beslutninger var derfor at lade sig skille fra sin daværende kone og gifte sammen med Ethelred den andens enke, Emma af Normandiet. Sammen fik de sønnen Hardeknud, der prompte blev udnævnt til arving, på trods af at Knud allerede havde en søn, Harald Harefod. På den måde fik han pacificeret støtterne af det gamle angelsaksiske dynasti. Han havde dog ikke glemt den engelske adel, der havde tilbagekaldt Ethelred fra Normandiet og fik henrettet de adelsmænd, han anså som utroværdige. En strategi, der blev efterprøvet i Sverige af den meget senere kong Christian den anden, dog med noget mindre held. Knud var dog ikke skrupelløs og skabte opbakning for sig selv ved at belønne dem, der var loyale mod ham, med land og privilegier. Mest prominent af disse var Godwin, der blev givet titlen Jarl af Wessex, og efterfølgende blev Englands næstmægtigste mand. Husk lige på ham, han bliver vigtig senere. Han fik også den engelske kirkestøtte ved at indsætte engelske bisper i Skandinavien, give ekstravagante gaver og skatteundtagelser. Alt dette resulterede i, at Knuds herredømme over England generelt var defineret af ro og stabilitet, og er et eksempel på, hvordan en herskers magt i middelalderen et langt stykke hen ad vejen var baseret på personlige bånd mellem kongen og de forskellige lag i samfundet. Især kirken og adelen, der op gennem historien altid har været to af en konges største problemer. Knud dør i år 1035, men Hardeknud har problemer med et norsk oprør under den senere konge af Norge, Magnus den Gode, og kan ikke komme til England for at blive kronet. Derfor bliver Knuds ældste søn, førnævnte Harald Harefod, efter en længere diskussion valgt til medregent. Harald dør dog allerede 5 år efter, og Hardeknud overtager magten i England fredeligt i sommeren år 1040. Hardeknud var ugift, måske grundet hans ud fra dette billede tilsyneladende inhabilitet til at sidde ordentligt ved et bord, og havde ingen arvinger. Måske var det derfor, han allerede næste år, sammen med sin mor, førnævnte Emma af Normandiet, sender bud efter Ethelred den anden og Emmas stadig levende søn, Edvard, senere kendt som Edvard Bekenderen, til at være medregent og potentiel arving. Der var dog ikke længere den samme ro i landet, som der havde været under Knud den Store,
og for at sikre arvefølgen bestiller Emma et encomium, en skreven lovprisning, til ære for Emma selv og hendes sønner. Encomiummet er et stærkt farvet propagandatekst, der fremstiller Harald Harrefod, der jo var Knuds søn med en anden kvinde end Emma, som en tyran, og lovpriser Hardeknud, hendes egen søn med Knud, og Edvard, hendes søn med Ethelred. Det er meget sandsynligt, at Emma først og fremmest udgiver teksten for at sikre, at hendes egen familie bliver siddende ved magten i England. Det er velbekendt for middelalderen, at en stor del af det at være konge er at lade alle vide, man er konge. Og der er der heller ikke sparet på ordene. Det går så vidt som at Emma, Hardeknud og Edvard bliver sammenlignet med den hellige treenighed, der sammen sikrer fred og velstand. Det skulle da også vise sig at give pote. Kort tid efter dør Hardeknud, og ifølge den angelsaksiske krønike bliver halvbroderen Edvard valgt til at være konge, allerede inden Hardeknud selv er blevet begravet. Og da Edvard ikke er blodsbunden med nogen af de tidligere dansk-engelske konger, betragtes Hardeknud som værende den sidste vikingekonge af England. Men betyder det, at Danmarks rolle i England er udspillet? Ikke helt, selvom vi godt nok nu er nået til året 1042. Uanset hvor populær Edvard var på sin valgdag, så skal vi ikke beskæftige os med ham i dag, da han, udover at være Hardeknuds bror, havde lidet med de angeldanske forbindelser at gøre. Vi skal frem til årene lige omkring hans død i år 1066, kort tid før Vilhelm Erobreren sejler til England. Edvard havde som Hardeknud ingen børn, og skulle vise sig at være ubeslutsom, hvad angik at udpege en arving. Og enhver, som har set en historisk dramafilm eller serie, ved, at der sjældent kommer noget godt ud af uklarhed om, hvem der skal være hersker. Kong Edvard var halvbror til den afdøde Edmund Jernside, og nogen mente, at Jernsides søn, kendt som Edvard den Landflygtige, var den bedste kandidat til tronen. Han døde dog allerede i år 1057, hvad mange mener til en vis grad forringede hans chancer for at blive valgt. Andre kandidater til tronen var kongen af Norge, Harald Hårderåde, Vilhelm Erobreren, der kort tid efter invaderede på eget initiativ, og en mand ved navn Harald Godwinson. Det endte med at blive sidstnævnte Harald. Men hvem var han? Jeg nævnte før, at Knud den Store havde gjort en mand ved navn Godwin til jarl af Wessex. Harald var hans søn, og efter faderens død var han blevet den nye jarl af Wessex og mægtigste mand i England. Men er det alt, hvad der skal til for at blive konge? Naturligvis ikke. For at svare rigtigt på, hvem Harald Godwinson var, skal vi nemlig helt tilbage til Svend Tveskæg. Svend fik 2 sønner og 6 døtre. Den mest prominente af hans sønner var Knud den Store, som vi har hørt om. En af Svends døtre hed Estrid, og hun blev gift med en mand ved navn Ulf, der på det tidspunkt var en af Knuds næreste støtter. Sammen havde de fået sønnen Svend Estridsen, der ved Edvard Bekenderens død var blevet konge af Danmark. Faderen Ulf havde så igen en søster ved navn Gyta, og Gyta var ingen ringere end jarl Godwins kone, og derfor mor til Harald. Med andre ord var Harald altså fætter til den danske konge. Men det slutter ikke her. Knud den Store giftede sig som fortalt med Emma og fik sønnen Hardeknud, men Emma havde jo tidligere været gift med Ethelred den Rådvilde, og et af deres børn var vokset op til at blive Edvard Bekenderen, den nyligt afdøde konge. Og hvad så? Tja, Edvard Bekenderen var gift med dronning Edith, der også var barn af Gyta og jarl Godwin, og altså Harald Godwinsons søster. Så Harald var Edvard Bekenderens kones bror, eller med andre ord, hans svoger. Harald havde altså en forbindelse til den danske kongefamilie af 2 veje. Først gennem sin fætter, der udover selv at være konge af Danmark, forbandt ham med Tveskægs datter Estrid. Dertil var han også forbundet med Knud den Store gennem sin søster. Nogle historikere argumenterer for, at denne forbindelse er helt afgørende, når man skal bestemme, hvorfor Harald Godwinson og ikke en anden kandidat blev valgt til at være Englands konge efter Edvard. Hvis det er rigtigt, må man tage det som et tegn på, at selvom den engelske kongefamilie ikke længere havde dansk blod i årene, var Danmarks rolle i England ikke udspillet med Hardeknud. Beklageligvis skulle det jo så ikke vare ved, og Harald fik kun lov til at være konge i lidt over 9 måneder, inden han blev slået af Vilhelm Erobreren i slaget ved Hastings, hvor han efter sigende døde af en pil igennem øjet. Dermed var det slut med den danske forbindelse til det engelske dynasti i middelalderen, skønt der gik noget tid før skandinaverne helt opgav at få indflydelse på den store ø mod vest. Men det er vel ikke for sent endnu. Samle en stor hær, beløn dine loyale venner, udgiv bøger om hvorfor du skal være konge, og hold styr på dine familieforbindelser. Og hvem ved, måske kan man være heldig.